fortælle en historie om lille Sofie. Sofie kom hjem fra skole i dag med denne fine opstilling af, hvorledes hun syntes hendes hverdag burde være. Sofie bor på et nedlagt landbrug i Thy, hvor hun egentlig har det dejligt, og hun elsker at lege ud i den skønne natur. Hun er dog meget misundelig på sin jævnaldrende fætter, som bor i Aarhus og altid kan fortælle gode historier om de ting, han laver i hverdagen. I Aarhus er der flere muligheder og kulturudbud, og derfor har fætter Mikkel altid noget sjovt at fortælle, når de ses. Sofie føler sig derfor indimellem lidt indespærret i Thy, hvor hun ikke har mulighed for at komme ind og se en stor teaterforestilling. Komme i det kæmpe store lejeland, Mikkel fortalte om sidst, eller til den hyggelige historieoplæsning på en café. Derfor drømmer Sofie indimellem, at der blev bygget en kæmpe stor bro, som uden fare og på magisk vis kunne føre hende hurtigt og sikkert til Aarhus, hvor hun hver dag kunne blive en del af disse muligheder. Denne drøm besiddes ikke kun af lille Sofie, men også de fleste andre i Thy. Unge såvel som gamle drømmer om flere muligheder og flere tiltag, som kan berige hverdagen. Derfor drømmer vi om at skabe nogle af disse muligheder for dem. Vi drømmer om at få tumult til Thy.